Den der Amarie, det er ikke? Den knalder jeg med. Hun er jo sygt lækker. Småskaber flytter sammen. Kan se, jeg har rykket rundt? Ja. Vil du gerne have kød i? I lasagnen. Hvis du nu skiller tallerkenerne lidt ad, bliver de faktisk rene, når man vasker dem. 10 kroner for sikkerheden, det tager jeg ikke. Du er ikke glad i det forhold. Tror jeg også bare, det er dig, der er blevet sart.